Claus er i gang med at skulle prøve svømmedrag. Vi overlever. Depending on how much we had for breakfast. Let's call it. Er du ved at være klar, Claus Nielsen? Mhm. Hvad siger I? Det er over ved baren. Ja, det er over ved baren derovre. Okay, ja. Hej Claus. Jeg kan hilse dig at sige, at det var... Hvordan føles det, Claus? Er det koldt? Ja.
Your brain is telling you it's not working because you're underwater and you need to hold your breath. Because force yourself to breathe out for the last time. You can stay like that for like 1 minute. Ja, det er lidt glat. Er det glat også? Ja. Vi ved ikke rigtigt, hvad han laver nu. Nu skal han holde sig. Nu venter han med voksen. Ja. Men det er ikke noget. Hvad?
alle han er flasken. Nå, vel da han. Flasken under sig i stedet for. Nå. Så der fik jeg sådan en mere lager på det. Nå, okay. Så hjælp det. Jeg tror jeg muligvis, at du har taget et billede af ham dernede. Men han skal lære kun at bruge fødderne, Claus, tror jeg. Det er meningen, at man ikke skal bruge hænderne, men bare skal bruge finnerne. Svømmefødderne. Det går da vist bedre, uden at han bruger hænderne. Ja, jeg tror, at Claus skal øve i at synge til bunds. Nu er han helt nede på. Skal du smile til kameraet, Claus? Og sige, det er sjovt. Can you please take them in your hands? Yeah, of course. Nå,
forfølger vi dykkerne. Næste strand. Det er lidt overskyet i dag. Men sammen. Kommer der en, eller kommer der to? Det er for fanden, at det er en ko. Det er lige det, der er mange der. Hvad? Uhu, Claus! Did it go well? Yeah. Det var sjovt. Oh, thank you. Det er sådan lidt med sjovt. Var det det? Det var godt, Claus. Gør han det? Ja, det er godt. Nå. Får de sendt i din e-mail, eller hvad? Nå, det må du spørge om. Det er jo godt. Du var ringe og skrive til mig, men jeg har godt været god for mig. Jeg skal prøve det. Jeg er sød.